Hvad så allesammen? Velkommen til Krav til FIFA, og velkommen til noget, som jeg personligt er så fucking hyped for. Vi kan altså se her på skærmen, EA har udgivet en hel masse af de her special packs her, fordi Team of the Year er i packsen lige nu. Og først var jeg sådan lidt, men jeg gider ikke rigtig at bruge penge på det, og så var jeg sådan lidt, okay. Fuck it, hvorfor ikke bare købe nogle FIFA points, så vi kan se, at jeg har 14.000 FIFA points. Og vi har en hel masse af de her pakker, vi kan åbne. Vi har blandt andet godt nok 9 af de her 55 pakker, fordi jeg har allerede åbnet en, hvor jeg fik lort i den. Så. Men hvorfor ikke? Altså, giver EA lidt flere af mine penge, fordi det har jeg jo ikke gjort nok i løbet af årene. Men skal vi ikke bare komme direkte i gang? Det skal siges, jeg ved ikke, om vi kommer til at åbne alle de her 55 pakker. Jeg vil gerne sådan prøve at variere det lidt, så det ikke bliver sådan en hurtig pakkeåbning i bare sådan 10 af de her packs, og så er det bare det. Vi starter i hvert fald lige ud med en af de store drenge her. Se, hvad vi kan få. En walker. Okay, ikke nogen walker. Next. Det var skrald. Men okay, fair nok. Jeg tænker, vi kan godt lide, der er faktisk kun 40 minutter til de udløber. Okay, hold da kæft. Fair nok, jeg tænker, vi tager lige en til af dem. Og måske lige en til os, hvis den her pakke den er lort. Hvilket den er. Okay, vi får Slimani, ser det ud til. Kunne godt være bedre. Bare en lille bitte smule bedre. Oh well, vi tager som sagt lige en allersidste af de her pakker her. Come on, I kan ikke nogen walkout. Come on, et okay flat den her gang i det mindste. Det ligner, vi får Draxler i transfer version. Okay, jeg ved ikke, om han går for noget som helst. Det tror jeg ikke rigtigt, han gør. Lad os lige tage et kig en gang. Nej. Det må jeg godt nok sige. Skuffende packs at starte ud med. Lad os prøve at gå lidt længere ned. Lad os bare prøve at tage en ganske normal 15k packs. Det vil vi kan få i den her. Come on, EA. Noget godt. En masse rare spiller, men det ikke rigtigt alligevel. Okay, lad os tage det næste skridt op, så 25 pakke, 350 FIFA points. Igen, ikke en walkout, det er sådan et eller andet sted lige irriterende, at man sådan kan se, at det ikke bliver en walkout. Det tager bare sådan lidt af hypen væk et eller andet sted. Men okay, vi får Simon Kjær, man får faktisk helt mange spillere i den her pack her. Vi får Mane, jeg tror desværre, at han går for noget længere. Dammit. Igen, vi tager næste skridt op. Lad os tage en de her stjernespiller pakke her. 45k packs til 604 points. Og hvor er de her packs? Wow, hvor er de egentlig godt nok skuffende? Vi får selveste Tom Carroll endda. Damn, det ser godt nok rigtig, rigtig, rigtig skidt ud indtil videre. Men okay, lad os hoppe til igen det største af det største, så en af de her 55k pakker her, og igen, wow, vi får godt nok ikke noget specielt her. Vi har allerede åbnet for sådan 6.000 FIFA points, og det er, wow, det er sådan virkelig, virkelig skrald. Det er ikke bare sådan, at vi får lidt okay spiller, sådan 85 fedt, eller sådan noget, der går for sådan 20k, nej, vi får intet overhovedet. Det må jeg godt nok sige, det er virkelig, virkelig skuffende indtil videre, det her. Jeg ved ikke, lad os bare fortsætte med de her 15k packs indtil videre. Lad os bare skippe det her. Noget godt her, vi får. Mærtesakker. Fuck it, ved I, hvordan man får en god pack? Ved at lave en discard pack. Vi laver en discard pack. Jeg åbner den her pack her. Jeg kigger væk. Hvad skal man? Venter og ser, hvad vi får. Kigger hvad vi får her, og vi... Oh my god. Vi pakkede lige inform, eller ikke inform, vi pakkede lige walkout Ribéry i en discard. Okay, han går for 15k. Wow, okay. Whew, jeg troede lige, han er stadig 15, han skal tage kæft, men hans kort ser godt nok ikke særlig godt ud. Okay. Whew, mit hjerte, det bankede virkelig, virkelig hårdt. Jeg troede seriøst, at vi pakkede Ribéry, der går for sådan 100k, så skal vi discard op. Okay, han går heldigvis ikke for noget som helst, men hey, en walkout, yay, jeg er en mand af mit ord. Ribéry, discarded. It's such a shame for us to part. Nobody said it was
På den anden side, så er jeg også lidt glad for, at den gang jeg, at på det tidspunkt, hvor jeg ikke kigger, så er det der, vi får en walkout, fordi hvis jeg var blevet så hyped for en walkout, og så det ribberi, jeg fik, så havde jeg godt nok blevet skuffet, så det var godt, jeg kigger og får skuffelsen med det samme, fordi jeg vidste, at jeg skulle discarde ham. Det er jeg så rimelig glad for. Igen, lad os bare fortsætte til næste her. Ikke nogen walkout den her gang her heller. Men det er virkelig, virkelig heldigt, at det ribberi går for med. Men som jeg sagde, lige så snart, at jeg siger, at vi skal discarde, så er det selvfølgelig en walkout. Well, fuck it. Vi har tre tilbage af de her packser, og jeg tænker, vi kan lige så godt bare åbne alle sammen. Jeg kan ikke se nogen grund til, hvorfor vi ikke skulle gøre det i hvert fald. For okay, stor flere, okay, godt nok ikke en walkout, det er Handanovic. Okay, han er ikke walkout, okay, nå, fandme ikke. Det er faktisk en rimelig decent pack. Han går højst sandsynligt ikke for noget som helst, eller hvad? Han går for 13k eller sådan noget i den stil. Det er faktisk, altså, det er sgu okay. Det kunne være værre. Et decent nok flere, det vil nok han egentlig ikke er walkout, men okay. Well. To af dem her tilbage nu. Vi har fået en walk i dem her. Come on, kan vi kan ikke få en til igen. Decent flare, men det er kun 4 fish rated. Det ligner Juan Mata. Wayne Rooney. Oh, okay, Wayne Rooney. Men igen, går han for noget? Det tror jeg desværre ikke rigtigt, han gør. Vi har faktisk fået sådan rimelig mange decent spillere her. Går for, ja, 15k. Igen, ganske, ganske, ganske fornuftigt. Og en masse fine spillere, men det kan godt være lidt bedre. Sidste tilbage af dem her. Come on, EA. Sådan nu, hvis der skal være... Nej, X. Ingen walkout. Ingen walkout. Nej. Vi får Mertesacker igen. Vi fik Mertesacker to gange i det her pack, så come on. Men okay, det var så det for de pakker. Jeg ved ikke, skal vi åbne dem her også? Vi kan åbne 4. Det koster 600 stykket. Så vi kan faktisk åbne de resterende 4. Burde vi egentlig ikke bare gøre det sådan så? Lad os bare gøre det sådan. Lad det komme på. Skulle vi måske gøre det sådan? Det skal jeg lige hurtigt overveje i hvert fald. Vi får først og fremmest Gomez. Ikke noget specielt over ham. Ellers noget andet i pakken. Efra? Nah, fuck it. Lad os gå lidt over til... kan der være 15 K-packs eller 25 K-packs? Fordi man kan faktisk kun 50 flere FIFA points for en lidt større pakke. Det er en premium guldspillerpakke, den her jo. Så jeg tror faktisk, det bliver den, vi går med. Resten af packsene her. Først og fremmest her, vi får Thiago Motta, lige nu med Thiago Motta, jeg er fra PSG. Ellers andet, denne pack her, ikke rigtigt. Jeg skal egentlig lige kigge, hvad er forskellen helt præcis på den her pack, og så 45k-packen. Det her, der får du... okay, her får du i hvert fald tre flere sjældne. Og... Er det det? Er det forskellen? Er det forskellen? Der må der være noget mere, eller hvad? Er der noget, jeg misser fuldstændig her? Jeg kan også godt lide, hvordan EA har skrevet mindst 10 guld med 3 sjældne med bogstaver, og så her har de skrevet mindst 10 guld med 6 sjældne med tal. Well done, EA. Nå, anyways, jamen, lad os bare åbne de her 25k-packs. Det er sgu fint nok. Eller det er det ikke, fordi vi får ikke noget som helst i de der packs, men okay. Og den ene gang, vi får noget godt, den ene gang, vi får en walkout, så skal vi discarde ham. Det er heldigvis så knap den bedste walkout, vi fik, men stadigvæk, det er sådan tanken, der tæller. Lad os bare fortsætte med de her, så ikke noget walkout igen. Det tager lidt charme væk af det hele, at man bare sådan, lige snart man åbner pakken, kan sige, ja, ikke noget walkout. Men fair nok, Victor Valdez får vi her. Skulle vi? Okay, vi har to bakker tilbage. Jeg tror, jeg åbner den her nu. Og så åbner jeg den her som det sidste. Det bliver de to pakker, vi har tilbage her. Så først og fremmest, lad os starte med den værste. Det er den her. Noget her. Ingenting. Dammit. Får Maximovic fra Napoli. Intet specielt rigtigt over ham. Og så går vi altså, når vi lige har fået... gemt alle de her ting i klubben. Hold da kæft, der er mange ting. Jeg tror sådan, halvdelen af den her pack-opening, det er bare mig, der sidder og trykker op hele tiden. Bare sådan, vi skal bare alle sammen gemmes i klubben. Og så resten discardes, og så går vi altså til den sidste. Come on, vi har faktisk ikke lavet en nosepack den her. Lad os gøre det. Lad os pack Ibra ved at lave en nosepack. Come on. Let's do this. Okay, ingen walkout. Vi fik klik.
Vi fik Medel, Butlands, bedste keeper i spillet, så okay. Fuck jer, yeah, jeres team of the year, nøjer. Jeg er pækket Butland. Anyways, okay. Det var både rigtig, rigtig, rigtig skuffende og faktisk også meget spændende på samme tid, for jeg vil sige, pækkerne kunne være meget, meget bedre, men det var så også sådan rimelig sjovt. Okay, ja, jeg prøvede så at gå ind og finde Ribéry til jer. Det kan jeg selvfølgelig ikke vise nu. Men anyways, sådan er det. Det her var i hvert fald min pækåbning til jer. Team of the Year pækåbning. Det kan ske, og jeg vil ikke love noget, men det kan ske, der kommer en mere ud. Så i hvert fald, jeg vil i hvert fald sige, hvis jeg er ny på kanalen, så kan jeg i hvert fald gå ned og klikke på subscribe-knappen, hvis I vil se næste gang, jeg uploader en Team of the Year pækåbning, fordi det kan ske i hvert fald. Udover det, så er der faktisk ikke særlig meget mere at komme efter i den her video her. Jeg håber selvfølgelig som altid, at I har nyt videoen. Jeg håber, I fik lidt ud af. Og se mig, det skal aldrig en walkout, selvom det overhovedet ikke var den bedste walkout på sådan nogen som helst måde. Hey! En walkout er en walkout. By the way, fed idé til jer, der sidder derude. Hvis I har brug for et lille, hurtigt drukspil, så se hele den her video igennem og tag et shot for hver gang, jeg siger walkout. Inklusiv den her også. Hvis I er nået hele vejen hertil, imens jeg startede videoen for ny, hvilket jeg ikke tror, jeg er, fordi så er I burde nok være døde alle de gange, jeg har sagt walkout i den her video her. Og den der gang, jeg lige sagde det deres. Men anyways, som sagt, hvis jeg er nyt videoen, så husk selvfølgelig altid at smide et like på den. Hvis jeg er ny på kanalen, så må I selvfølgelig også meget gerne gå ned og klikke på subscribe-knappen. Og endnu en gang, tusind mange gange tak, fordi alle I har været sammen. Og vi ses!